Vi kan ikke bare sidde på vores flade røv, mens en af vores allerbedste venner er væk. Vi kan ikke vente os noget af politiet. Det er der ikke noget nyt i. Så derfor må vi nu holde sammen og gå ud og lede efter ham. I små grupper, det er det bedste. Jeg har taget min nevø med. Bjarke er frømand. Jeg ved godt, at det her ikke er en særlig festlig lejlighed. Men vi må prøve på at holde humøret oppe sammen. Og som der står i sangen, så om lidt er kaffen klar. Lad os tage det stille og roligt, venner. Der er også en lille en.